Pis og bræk. Der er blevet født en ny gudesøn ved navn Herkules. Kidnap ham og destruer ham. Hej, velkommen til Baby Shower. Søs, han kunne ikke være her i dag. Han er jo i Middelfart. Lykke. Nej! Ej, en baby, der ligger alene i skov. Ej, hvem har efterladt ham? Han hedder Herkules. Tror du, guderne har sendt ham? Det må det næsten være. Skal vi tage ham op? Lad os tage ham med hjem, han fryser. Og han er smuk. Lad os få ham med i varmen. Skal vi egentlig ikke bare putte ham nu? Jo, lad os gøre det. Kan han ikke her? Så. Godt med dyne. Godnat, lille Herkules. Den fucking lortealarm. Skole! Velkommen til kemi. I dag vi skal have nogle spørgsmål, vi skal få svar på. Og vi starter jo ved nummer 1. Hvilken pH har vand? Jeg har den. Nå, Herkules. Hvilken pH har vand? Den har 67. Nå, det passer jo ikke helt med vores kemiteori. Altså, vi prøver lige med nummer 2. Det er måske lidt nemmere for dig at prøve den der. Hvor går pH-skalaen fra og til? Ja, lad os prøve sådan her. pH-skala der. 3,5 til 104. Nej, det ramte du så heller ikke lidt, Herkules er bange for. Vi tager det sidste. Ved du hvad? Den sidste der, den er nem. Hvad er H2O? Hvad er H2O? Det ved du godt. Banæsovs. Det var så fucking dumt, at det. Nej, lad mig være! Nej! Herkules, er du okay? Nej. Jeg har bare mere på hjertet. Ham har vi set før. Det er Herkules. Nej, vent. Hvad? Jeg siger det ikke. Jeg gider ikke dø. Jeg gider heller ikke dø. Vi står slet til pyr. Okay, fint. Fuck! Hvad fanden vil I mig? Pis og bræk. Hej Als. Det var fordi, vi er hende ham. Kan du huske ham der gudsøn, du sagde, vi skulle slå ihjel? Ja, han lever sgu stadig. Hvad siger I? Men han har en svaghed for en pige fra hans klasse. Hvad fanden står I stadig her og klor for? Så gå ud og fange hende! A few minutes later. Vi fik hende, Als. Her
Hercules, hjælp! Godt arbejde, drenge. Så mangler vi bare at få Hercules herhen, så vi kan dræbe ham. Hov, hvem ringer? Hvem er du? Jeg er fader Zeus. Hvad er der galt, min søn? Jeg kan mærke i skyerne, at der er noget, der ulmer. Jamen, jeg vil bare gerne redde alle. Ja, min søn, du skal ud og finde en mand, som er kendt som The Goat. Han er et perverst svin. Du finder ham på første sal. Jamen, far, hvor har du overhovedet været al den her tid? Min søn, jeg har været i Middelfart. Hov, Claus Christiansen ringer. Jeg må ud og lede. Goat! Goat, hvor er du? Goat! Det må være ham. Undskyld, hvad laver du? Er det dig, der er The Goat? Og hvad så hvis jeg... Du har skræmt mine damer væk, men hvad fuck skal jeg gøre? Hvem fuck er du? Jeg er Hercules. Kom med mig. Og jeg synes det, vi går bare med en. Jeg gider ikke det der nu, vi går bare med en. Ja. Men hey, hvad er du overhovedet? Ja, nu skal du høre. Altså, min far var halv gris, halv menneske. Og min mor var faktisk halv ged, halv menneske. Så jeg er sådan lidt mere menneske, men også lidt gris og lidt ged. Godt se på de der ben der. De er meget behårede. Ja, jeg kan ikke gøre for det. Det er generne, du. De der svineører. Ja, nu stopper vi. Okay. Og nu går vi ind. Okay. Og snakker om din skæbne. Ja. Du kender mig nok som The Goat, men jeg hedder faktisk Karsten. Eller i byen kalder de mig pervers, men det er en helt anden ting. Som du nok ved, så er der mange biokandidater, der kommer til mig og spurgte, om jeg vil træne dem op til at blive den bedste. Jeg har Philip, Pønk og Schmidt. Det er alle sammen endt i en fiasko. Og derfor så ved jeg ikke, om jeg kan blive ved med at træne. For jeg ved ikke. Jeg gider bare kun at træne vinder fra nu af. Og hvis du ikke vinder det her, hvorfor skulle jeg så spille min tid på det? Men vil jeg give dig en chance? En sidste chance. Du er den sidste, jeg kommer til at træne op. Så lad os håbe, du kan stå op på stjernerne. Sammen med guderne. Nu skal du høre, Karsten. Jeg vil gøre dig til den mest vellykkede træner i hele universet. Og jeg vil ikke skuffe dig. Hercules. Son of a bitch. Har vi en aftale? Ja! Du kommer med at lære os mig, og derfor har jeg nogle krav, du skal nødt til at opretholde. Er du klar til at skrive ned? Jeg er klar, jeg er klar. For det første har vi træning. Det er vigtigt for en helt at se godt ud, være stor og stærk, ligesom mig. Du er nødt til at træne 8 gange om dagen. Er det forstået? Det er forstået. Og du er nødt til at give 5.000% af dig selv. Og så tænker du, hvad? Så mange procent? Ja, 100% for din egen skyld, og 4.900% for damernes skyld. Fordi hvem kan ikke lide damer? Jeg elsker dem i hvert fald. Damer. Okay, kost. Meget vigtigt. Du faster lørdag, søndag og får lov til at spise en banan, måske et par nødder i hverdagen. Er det forstået? Ja. Træning igen. Altså, hvor klar skal jeg gøre det for dig? Skriv det ned for helvede. Det er meget vigtigt at træne. Er det forstået? Ja, det er forstået. Og så er der den friske fade. Den gyldne. Ved du hvad det er? Nej. Der er en troldmand, der er kendt som gudernes troldmand. Han laver det bedste face nogensinde. Og sådan en skal du have. Ja. Fordi så bliver du ligesom guderne. Ja. Stor og stærk. Fordi jeg er bare så magiske. Jeg elsker dem. Nå, okay, nok om det. Altså, hvad laver du nu? Kom i gang! Er det virkelig her? Ja, det er her, det sker. Hvad har du ret til stole den? Præcis, det er min ven, der skal klippes her. Okay, der er en dag.
A few minutes later. Trust the process. Du er klar? Nazuka, sigter, mænd Olos. Han var da en super rar fyr. Jeg var meget flink. I dag får lov til at køre svinet her. 5.000 heste frygtede i Lem. Men vi skal ned og træne nu. Er du klar på det? Jeg er klar. Det er godt at høre. Hvad hedder den her? Det er Pegasus. Den farligste hest i hele verden. Smuk hest. Hvad så? Kender I det der? Hvad? Når man skal ned og træne. Ja. Giver ikke nogen mening at gøre alene. Man skal have en partner. Ja, okay. Hey man, hvad så? Lækre handsker. Ej, en fed mandegemasje. De lidt brugte, ilde lugtende. Hey, min mor, hun glemte at vaske. Vi skal ind og træne ganser baller. Bigge med de bom stærke fyre. Hjernet i din hånd, det pumper. Mamma med god mælkesyre. Giv mig en smal bot, talbot. Er du med backup på den back squat? Du må gerne spotte mig godt, hvis den skal op. Så hvis du er med, går vi ned i knæ. Der er noget bagved, og det er ikke med. Piger ned og svede. Vil du det? Der får gang i min krop. Når du presser stangen helt op. Det gør så gør så fucking det er det hele værd. Og det vil det, yeah. Vi ser stjerner og hvidt lys. Kan man se det, coach? Du ser allerede stor og stærk ud, Markus. Du skal nok blive sådan noget. Tak, coach. Kan I lukke byttet? Stak mig 2 lange. Dig! Nej! Jeg har noget, du holder kært. Megera! I ved ikke, hvad vi fucker med. Sæt dig ned, inden du kommer til skade. Nak ham. Så er det bare dig og mig. Er du okay? Ja, du har reddet mig, Hercules. Du er en sand måde. Så skal vi bare kysse. Hercules, du gjorde det. Jeg er stolt af dig. Tak, Prøv at tænke Gud. på alle de damer, vi kommer til at redde ned senere hen. Det er jo bare den første der. Men hvis det godt, det er mig, der træner mig. Har man sådan prøvet at være sammen med lidt mand, lidt gris, lidt ged og måske en lille smule anaconda? Nej. Ja, det er godt, du skal prøve det. Nej. Går vi ned i knæ. Der er noget bagved, og det er ikke med. Du ved du mere end mig med. Jeg elsker piger ned og svede. Vil du det? Der får gang i min krop. Når du presser stangen helt op. Det gør så gør så
det dig, der er the goat? Jeg filmer. Er det dig, der er the goat? Nej, det Kom med mig. Det er fjong. Du kender mig som The Goat, men det er faktisk ikke det, jeg hedder. Jeg hedder Karsten, men folk kalder mig Per Vers. Men jeg hedder faktisk Karsten. Eller Pervers, så det kan man ikke. Hvad var det, jeg skulle? Det er jo lige nede på de små knogler, du har, så det er 90%. dig. Nej! Jeg har noget, du holder kært. En Mille. Nej. Dig. Nej! Hvad fælder jeg? Dig. Nej! Jeg har noget, du holder kært. Megera! Sæt dig ned, inden du kommer til skade. Sæt dig. Så er det bare dig og mig. Er du færdig? Vidste du godt, at det var mig, der trænede ham derovre? Ikke tag hende. Har du nogensinde været sammen med lidt svin, lidt gid?